nogensinde set ind i flammerne? Virkelig se dem. Det er guddommeligt. Esbjergs borgmester har sendt en akut assistancemelding. Hans sommerhus brændte natten til i går. Sommerhus? Vi efterforsker gårdbrænde. Vi efterforsker alt. Borgmesteren har åbenbart ikke rigtig tillid til det lokale politi, og han har bedt om vores hjælp. Og så luk den sag og sørg for, at rejseholdet får en rigtig god start. Nå, der var I. Jeg... Valdemar Mensens sekretær? Nej, ikke længere. Jeg er overflyttet til rejseholdet fra dags dato. Du er jo ikke En mand. Nej, det kan jeg ikke løbe fra. Det her, det kræver flere øl. Skål for rejseholdet. Der skal fotograferes, og der skal tages fingeraftryk. Det er vist ikke ressourcer til. Nej, men det har rejseholdet. PR og jeg fandt et lig i borgmesterens sommerhus. Det er ikke en brandsag. Det er en drabsag. Vi skal ikke bare være en brandenhed. Det er nu, vi kan bevise, at vi er det danske FBI. Hvad er det, jeg har overset? Jeg har ikke nogen kone. Du er da ellers ordentlig. Men det kan godt være, at deres metoder fungerer i København, men det er Esbjerg. Hvorfor taler vi ikke med dem, der ved alt om, hvad der sker i den her by? Dem, som hører alt, men ingen ser. Hvad fanden skal det betyde?